Merry Christmas to you. Christmas Mubarak! Christmas की शुभकामनाएं. Happy Merry Christmas! Rigtig glædelig jul. Gala Christuinos. Rigtig glædelig jul hjemme i lille Danmark. Her i Goa er det varmt, det er dejligt, og Melina er jo ikke en idiot med nissehat på, men vi har det hele hernede, dejlige træer, og jeg håber I får en skøn jul hjemme i Danmark med flæskesteg og det hele. Jeg kører en karry ris med det hele. Rigtig glædelig jul og godt nytår. Merry Christmas to you.